Jeg hader at se lavalier-mikrofoner, altså mikroport-mikrofoner, sidde, når folk skal interviewes. Det tager noget af magien væk, når man kan se det her over det hele. Derfor gør jeg rigtig, rigtig meget ud af at gemme mine mikrofoner. Og noget af det, jeg bruger rigtig meget, er de her Bubblebee Lav Covers, som i bund og grund er et lille stykke fiberstof og noget tape. Og helt enkelt, så afmonterer man det øverste lag af tapen, lægger sin mikrofon på, sådan der, lægger et cover henover, presser det rigtig godt på, her, så tager man her og hiver den af, og så kan man lige fjerne det midterste her, og voila, så har jeg en rigtig fint cover, som jeg kan sætte på tøj. Det kan også sidde på hud, men ganske enkelt, så kan det lige sidde her. Og de er altså rigtig, rigtig gode til at blive hængende, og jeg oplever stort set ingen støj for tøj. Men selvfølgelig skal man altid tænke over, hvad er det for et sted, man sætter det? Hvor er der meget bevægelse? Så det er mit trick til at skjule mine mikroport-mikrofoner, mine lavaliers.